min nye kanal. I dag, som I kan se, har jeg noget frugt, så lidt vaniljesukker og friskvandet. Så det vil sikkert ikke undre nogen af jer. Jeg skal lave frugtsalat. Og jeg aner faktisk ikke helt, hvor man skal starte, så jeg vil bare starte på en ende. Jeg har en kniv, jeg har nogle bananer, jeg har 2 kiwier, og jeg har et æble. Så er det lidt vaniljesukker og noget creme fraiche. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil starte med at skære æblet ud i nogle bitte små stykker. Det er nok step 1, og skære alt frugten ud. Så husk det, step 1. Det er min far, der gik der. Jeg har skumvasket hænder, det er faktisk step 1, så det burde teknisk set være step 2. Tak. Min far gav mig lige spikbræt, så nu ligger jeg ikke gulvet spikbræt. Og så skal man vel skære det ud igen. Her, det er den anden låg. Så tror man skal skære det her ud. Sådan her. Så går vi ud til bananerne, og det er egentlig også bare, at skræller man egentlig en banan. Sådan der. Og jeg har også engang syntes, at det var ulækkert, da bananer de var en lille smule brune. Men jeg har fundet ud af, at det var helt normalt. Ja, det gør jeg. Så. Ikke. Det kan jeg ikke gøre lige. Så tager vi det. Så går vi videre til kiwien. Jeg tror, en kiwi er lidt mere en hardcore til, til man bare lige kan sådan skære den ud. Så jeg tænker, at man først skal pille det der skrald af, der er, hvilket er utrolig nemt. Nu er den sidste kiwi, den sidste frugt. Sådan her. Og nu snyder jeg min far på grund af, nu spiser jeg en halv kiwi. Jeg elsker kiwier. Der er ikke noget bedre. Så skal det skæres kiwi. Du bliver snydt. Den er lille. Det siger virksomheden i Bean Boozled Challenge. Den er lille. Håber eddermame, jeg bliver lige så kendt som ham på et af hvert tidspunkt. Mit ønske er ikke, at jeg bliver lige så kendt som alle de store YouTubere lige nu. Det er egentlig bare, at jeg ligesom får en god start. Der er mange, der kender mig til at starte, men jeg vil ikke have, at jeg bliver en kæmpe stor YouTuber med det samme. Altså, det vil jeg rigtig gerne. Det er også en af mine ønsker, men det at blive rigtig stor YouTuber lige med det samme, det er nok ikke noget, man skal regne med, man bliver, fordi alle på YouTube har en start, hvor der absolut er ingen, der kender en. Virkelig, det er sådan mega slemt. Måske er der en eller to, der lige har set din video fra din klasse eller sådan noget. Men hvis du venter i et år eller to, så er der mange, der ender med at se din video. Når man viser det ude på nettet, når der er en video, der er 1000 gange, skulle lige til sige. En video, der er et år gammel eller 2 år gammel, så har den allerede fået måske 10.000 visninger. Det er jo ret stort for en lille YouTuber. Som mig. Man skal ikke regne med at blive en kæmpe YouTuber med det samme. Fordi det bliver man ikke. Og det kan jeg godt love en, at det bliver man ikke. Undskyld mor, hvis du kigger med derude, jeg tør alt det her snask af mine bukser. Så rykker de spækbrættet. Skal åbenbart blande noget creme fraiche, tror jeg. Håber jeg, det skal. Okay, den her konsistens er ret ulækker. Sådan der. Det var så halvdelen. Ja, det er godt. Ved du det?
stor. Hvor lang tid skal jeg så sidde sådan her? Dejligt. Så. Ja, det skal jeg også huske, ellers så ender det her bare med pis. Jeg håber, I har fulgt med i, hvordan man laver en meget god camouflage, eller en meget god, frugtsalat. Hvad hedder det? Det kan godt være, at det bliver lidt kedeligt. Det kan jeg godt forstå, hvis det gør. Hvad hedder det? Det her, det er vel sådan, det ender med at se ud. Og det er nogenlunde færdigt. Men så min far sagde lige før, jeg skal ikke glemme mit publikum. Ja, der var jeg. Glemte jeg så mit publikum. Det var rigtig godt. Den her video har allerede været 17 minutter. Det gik så hurtigt. Jeg vil smage på det største stykke frugt. Med en ske. Jeg skal den første kiwi op. Fuck, det smager dårligt. Du må undskylde bare, men jeg synes fandme, det smager dårligt. Ej, det smager godt til Joko bare. Jamen, hvad hedder det? Det var egentlig bare... Mine fingre stasket. Det var vel den video om, hvordan man laver en rigtig god frugtsalat. Jeg synes bare ikke, den blev så god, som jeg havde håbet på, den blev. Den er god, men den er knap så god, som jeg havde håbet. Hvad hedder det? I skal huske at smide lige en like lige i bunden, og husk at abonnere, hvis I synes, jeg er mega den bedste YouTuber i verden. Hvilket jeg nok ikke er. Hvad hedder det? Nok plukke de arme fra kvæl. Hvad hedder det? Men jeg vil gerne sige hej hej, og vi ses vel i næste video.